Maria er den første, der slår øjnene op, men ikke alting synes at være, som det skal. Lyden er nærmest grufuld, og en fornemmelse af angst og panik skal snart fylde vores liv. Christian, vores søn på 14 måneder, sidder med armene strakt ud efter sin mor, og det vælter ud med blod fra næse og mund. Maria råber på mig, mens hun leder efter sin mobiltelefon. Jimmy, vågn op. Christian bløder. Jeg springer op. Maria råber igen, at jeg skal tage Christian, for hun skal ringe til 112. Jeg finder Christian i hans seng. Han vender sig fra den siddende stilling og prøver at komme op, men jeg er hurtigere, end han er, og løfter ham op til mig. Min første tanke er, at han måske har bidt sig i tungen eller slået munden. Det viser sig hurtigt ikke at være tilfældet. Da jeg tager Christian ind mod mig, ser jeg en slags boblende, blodrødt skum komme ud af munden. Og jeg kan høre en røst, som ville han prøve at skrige eller græde, komme inden for hans lille krop. Jeg mærker, at min søn faktisk stopper med at trække vejret og bliver mere og mere slap som en våd karklud. Vi så det ikke, vi vidste det ikke, men havde en mistanke om, at han havde slugt det her batteri, som ingen troede på. Det kunne være det. Hun var ikke sikker på det. Det kunne være så meget andet, men det gør hun opmærksom på, og der bliver også ringet til lægevagt og så videre, men det er højst usandsynligt. Det kan ikke lade sig gøre. Det er den besked, vi får. Vi skulle lige holde lidt øje med, men et rask barn, en veludviklet barn. Jeg prøver at give ham mund til næse. Man kan ikke puste luft i ham, for det virker som om, at han er stoppet til. Jeg begynder så igen at trykke på hans brystkasse med yderste forsigtighed og få igen en smule mere blod ud. Jeg prøver igen at puste luft i ham, og det lykkedes faktisk at få en lille bitte smule i ham, og måske slet ikke nok. Men jeg forsøger alt, hvad jeg kan. Pludselig kan jeg høre udrykning og siger til Christian, at han skal holde ud. Hoveddøren går op, og ind kommer nogle reddere. Jeg råber, at han skal suges. Han skal suges. En redder spørger, hvad jeg har gjort i form af førstehjælp. Du har gjort, hvad du kunne. Du har gjort alt, du kunne, siger den ene af de redder, der kommer ind. Når jeg savner Christian allermest, så prøver jeg som regel at finde hans duft et eller andet sted i huset. Tøj, legetøj, dyne. Alt, som ikke er vasket. Og prøver at finde frem og prøve at se, om jeg ikke kan finde hans duft et eller andet sted. Det synes jeg prøver at hjælpe lidt en gang imellem. Det er her, vi har Christian. Det er jo væggen, det er jo Christian. Det er her, vi har ham. Det sidste, vi har tilbage. Da jeg ankommer til skadeklinikken, ser jeg, at ambulancen allerede holder der. Bagklappen er slået op, og man har haft rigtig travlt med at få vores søn ind til undersøgelse. Jeg parkerer bilen og løber op mod indgangen, hvor jeg får øje på Maria og en falkredder, der følger med hende som støtte.
Vi bliver vist hen på et kontor, der ligger lige skråt over for den stue, Christian er blevet kørt ind på. Vi sidder begge helt fortvivlet, helt alene og i chok og holder hinanden i hånden. En sygeplejerske kommer ind og siger, at Christian har fået hjertestop, og man er i fuld gang med at give hjertemassage. Men hun er nødt til at gå tilbage til ham og vil komme, så snart der er mere nyt. Det er da ikke livet, jeg har lyst til i den forstand. Jeg har lyst til at være sammen med min søn. Uanset hvor han er. Vi er kede af at miste et barn, men vi er vrede over måden at have mistet det på. Vi er ikke blevet hørt. Vi er ikke blevet set. Men ked af det, ja. Og det vil jeg være så længe, at jeg lever her. Vi ryster af fortvivlelse, chokket og angsten. Og så får jeg pludselig en mærkelig fornemmelse. Jeg siger til Maria, at jeg desværre tror, at vores lille dreng ikke er hos os mere. Maria svarer, at nu må vi se, hvad lægen siger. Døren går op efter et stykke tid, og lægen kommer ind. Vi kigger på lægen. Hendes øjne er våde og alvorlige. Jeg kan se små tårer komme ud fra øjnene. Vores søn er død. Men hvorfor? Og hvad fanden skete der?